Hej, jeg hedder Lene. Og nu skal I bare høre, jeg var ude at gå i skoven den anden dag. Og så tæt ved en sø, så fandt jeg sådan en kæp som den her. Og den er meget interessant, fordi hvis I kigger her, så kan I se, at alt, den mangler alt barke. Og der er ligesom bit i den. Og der vidste jeg med det samme, at det var sådan en bæver her, der havde været på spil. Bæveren, den lever af at spise bark, og så spiser den også nogle af de blade, der vokser på træer. Men hvis I kigger på den, så kan I se, at den er lidt tyk, den er faktisk lidt gumpetung. Og det vil sige, at den er meget langsom på land. Den færdes bedst i vand, den er hurtigst i vand. Og når den så går på land, den her, så er den altså udsat for rovdyr. Derfor så gør den det, at den skaber sit eget miljø, så den kan komme tættere på træerne. Det gør den ved at bygge nogle dæmninger, så den får vandstanden til at stige. Og på den måde, så kan den faktisk svømme ud i skoven til træerne og spise det her bark. Så den her, den er altså ikke er så udsat for rovdyr. På den måde kan bæveren skabe sit eget miljø, hvis ikke det er til stede i forvejen.